Alle 8 børnebørn var med til at fejre deres farmor, dronning Margrethe, da hun forleden fyldte 78 år. I får alt om fødselsdagen på slottet og alle de dejlige familiebilleder i Billedbladet i denne uge. Vi sætter også ekstra spot på Mary og Frederiks søde prinsesse Isabella, der var med på balkonen. Og nu selv skal fejres af hele familien. Hun fylder nemlig 11 år på lørdag. I skal også med en tur til danseturnering og på dansegulvet med en række kendte danskere. Og så har vi en kæmpe reportage fyldt med store kunstnere og glade mennesker fra årets store musikfest, Dansktopprisen. I får det hele og meget, meget mere i Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.